Velkommen! Hvad så? Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn det er Sebastian Glove, og jeg er professionel bryllupsfotograf og parfotograf. De seneste 8 år, der har jeg arbejdet som videojournalist i tv-branchen. Jeg har filmet tv-programmer til Danmarks største kanaler, og de seneste 3 år, der har jeg også været bryllupsfotograf ved siden af. Den her kanal, det er til dig, der enten er hobbyfotograf, professionel fotograf, eller bare har interesse inden for fotografering. Jeg vil gøre mit allerypperste for at give dig en masse viden, en masse inspiration, en masse behind the scenes fra fotograferinger, reviews på udstyr, tekniske råd og tips og tricks, og ja, egentlig også bare en masse indhold fra livet som selvstændig fotograf. Så hvis du ikke allerede er det, så kan du måske opleve, hvordan hverdagen er for os, der er selvstændige fotografer, og så kan du derudfra måske tage en beslutning, om du selv tør at springe ud i det. Jeg håber i hvert fald, at du har lyst til at følge min rejse herinde, og jeg vil i hvert fald tage dig under armen og tage dig med på min rejse som selvstændig fotograf. Hvis du ikke allerede gør det, så vil det betyde meget for mig, hvis du lige smider et like og abonnerer på kanalen, hvis du kan lide det, du ser. Så ved jeg, at der er nogen derude, som godt kunne tænke sig at høre noget mere fra mig. Så tak fordi du så med, og jeg håber rigtig meget, at jeg ser dig igen næste gang.